Ja, vi er klar, okay. Okay, YouTube har YouTube endelig. I kan høre os endelig. Det har været et lidt problem de sidste par gange. Ja, ja. Jeg lukker lige der. Okay, det er min bedste ven. Ja, goddag. Og hun hedder Lærke. Det kan I godt se fra vores navn i YouTube. Og nu spiller vi. Nej, jeg er ikke i first person. Oh my god. Og jeg er helt glad, jeg var ikke i first person. Okay, YouTube. Og jeg vidste ikke, at vi starter det. Ja, jeg så. Nej. Yes! YouTube. Det fik en vinde. Ja. YouTube skriver i kommentarer. Unfair. Oh my gosh. She has no chill. Ja, nogle gange så kan vi godt snakke lidt engelsk. Ja. Oh god. Oh my gosh. Bah. Oh! 1-3 og 1-3. Jeg har vundet de sidste par gange. Nej, det var mig. Jeg har 1300. I skal ikke blive til hende, okay? I skal ikke blive til hende. Yes! Se YouTube? Ja. Nej. Det er faktisk det her Adolf. Det hedder Adolf. Oh my god, så der. Ja, jeg YouTube, I kunne ikke høre os begynder et problem. GG. GG. Okay. Okay, let's go. Yes. Okay. Vi kan bane. Den her. Første gang jeg har prøvet at tage den der. Okay. Nej, det er ikke første gang i det. Nej, ikke den her. Prototype. Det er bare unfair. YouTube er unfair. YouTube bare spam unfair. Men YouTube en dag skal jeg så lave en livestream. Så det der kan vi godt gøre, så ja. Lad mig så skrue ned det her, så det ikke så højt. Okay, det er nu godt nok. Lad os se. Oh my god. Det er da godt med bange. Ja. Jeg er forfærdelig til at synge YouTube. Drenge og piger er forfærdelig til at synge. Oh my god. Og det er YouTube, jeg er ikke så god til det, men... Hallo. Ja, det var det. Oh my god. Hvad siger man så? Mig sur. Mig vil gerne have pizza. Okay. Oh my gosh.
Jeg synes bare, at vi siger tak for i dag. Yep, YouTube. Tak for i dag, og jeg håber, I alle har det godt.